Hej. Hallo YouTube. Min storesøster og jeg spiller Brawl Stars. Nej, det er mig. Jeg ved, hvordan du lyder i YouTube. Okay. Det er ret trangt, når man spiller på en skærm sammen. Men lad os begynde online. Hvad trykker jeg på? Jeg tror ikke mig. Jeg sagde til musik. Nej, det skal jeg faktisk ret højt, så du sagde jo teknisk set. 3, 2, 1, go, go, go! Go, go, go! Okay. Hvorfor en tag? Der er kun én med tæt mig. Okay. Må jeg se en film? Se hvad han har. Og du siger, hvis du stopper mig der. Afsted! Jeg vil hellere en anden. Ham her. Se hvad han kan. Nej. Det var dumt at tage en ny, fordi at nu virker det simpelthen ikke. Nå, man kan tænde. Jeg tror, jeg vil sige det. Nej! Det kan ikke være som selvfed, Frederik. Det kommer lige tilbage til dig. Nej! Har hun en arm, ham der? Hvem? Ham her. Nå. Nej. Hvor var hun ned? Jeg har lyst til at have en ny mand. Hvad kan ham der? Den kommer jeg også fra. Så han. Jamen det... Kan jeg jo ikke. Ja, du kan! Det er så bare skyde dig igennem væggen. Eller jeg kan bare gribe mig selv. Hvad fuck var det? Det var suicide. Se, nu lever jeg jo igen. Hvad fuck er det, jeg er? Prøv at skyde. Du har jo bare ben, du kan skyde. Så hun kan rent faktisk på en måde svæve som en jetpack. På en måde. Jeg sagde ikke. Okay, kommer du? Eller hvad? Jeg kan ikke komme derop. Der er altid en vej til Brawl Force. Eller i Brawl Force. Oh! Yes! Nu kan jeg endelig... Hvad fanden er han? Jeg finder hvad ideen med den her. Jeg kan jo ikke gøre en dyt. Jamen prøv at bruge en special. Nej! Yes! Det er det. Farvel, Katrine. Og det kommer ikke tilbage til mig. Jeg kan godt lide, at du er den eneste. Hvorfor døde du? Jeg døde ikke. Jeg er lige overstået mig derovre. Hvorfor bruger du alle dine 3 specialer lige på en fyr? Jeg kan jo bare tage til markere. Yes, der tror jeg, du kan. Jeg har ham for dig her. Nå, afsted. Jeg vil have en anden. Eller vil du? Vil du have en anden? Nej, det er godt. Bare fordi jeg synes, at ham der, du er, han er fucking dårlig. Oh fuck! Hvad fuck var det? Yay. Yay! Afsted! Nej! Du ved ikke? Hvor de har TP'et mig her, han er en eller anden grund. Shit. Shit, nej. Jeg er død. Hvor er jeg? Nej! Oh! Fuck. Kom. Skal vi den vej? Ja. Jeg ved det mig. Nu kommer du. Okay. Vil du have en anden? Det ser ud til. Jeg tror lige, du skulle dø der. 2. Nej, jeg tror lige, du skulle Hvad dø. sker der, Fred? Hvad sker der? Så får jeg 2 personer. Ja. Katrine, prøv at bruge en special. Let's go! Ejer hende!
Åh, Kill Bill. 7. Kill Bill. Ja, det hedder hun. Kill Bill. Eller, det går nok ikke. Hun kommer. Den kommer på den hat, jeg har. I killed Bill in the movie lane. Ja. Hvorfor det? Hvad er det for specialeren? Det er jeg. Hvad sker der? Det er døden. Jeg døde for længst. Bare over til ham. Jeg tror, jeg er død. Jeg troede det lige, det var mig, der var død. Du er Indiana Jones. Indiana Jones. Let's do it. Dø for fanden. Christmas. Yeah. Jeg tænker bare det. Jeg skal se. Jeg blæt, mand. Og jeg vil være en anden. Jeg tror. Fuck! Så er det perfekt. Det gør du så ikke. Hvad fanden er det for noget shotgun-spil? Jeg må tage den. I killed Bill in the lane. Jeg tror det er knive der er på den. Efter at folk dør. Nej! Jeg tænker ikke. Nå. Det var for din skyld. Du er bare gået derover og hjælpe mig. Hvorfor? Fordi jeg skulle hjælpe dig. Du har en brudsav. Du har en brudsav. Vi skal den anden. Nej! Jeg døde. Lige der kommer bare sådan en video face en person. Piu! Hvorfor jeg troede, jeg skulle dø? Jeg ved ikke, om fortæller du ikke om spillet. Det er ikke lyst. En masse spillerfolk tilbage. Men kan man også lave sin intro. Så de fortæller om det. Okay, nu skal jeg vise det. Der er det. Jeg har fortalt, hvad spillet er! Var jeg ikke? Det var jeg ikke. Jo. Jo. Fuck, der var jo svært, men nu skal det her. Skal jeg vinde? Jeg snakker med mig selv. Det er et vinde. Ej, du er her jo, så jeg snakker med dig. Ej! Oh, fuck! Fucking dead. Min arm. Okay, op. Rainbow. Det er derfor jeg skyder på den. Jeg kan ikke lide, at han er en mand med bomber på sig. Nej, med TNT på sig. Og han ryger imens. Hvem? De der selvmords. Nok er det effektivt, men man mister en masse mennesker. Tænk, jeg har en superknytnæve. Jeg slår mig. Nej! Du dropper mig lige din fucking mongol. Nej, jeg gjorde det. Jeg er sej. En ordentlig dog mongol på ting. Nej, fuck. Faktisk skal den anden vej. Nu dør du. Nej, okay, det gjorde jeg. Nå. Hvis du døde der. Det er dig, der spiller, Frederik.
Fuck! Ja, det er din skyld. Fuck, der er langt. Afsted. Sådan der. Nu dør det. Jeg ikke ved, hvad du mangler. Stil. Nej, en classic dog, mongol-princip. Hvad fuck mener du med det? Han er død. Det er en hund, ikke en ham. Den er død. Værsgo. Ej, nu er du hele. Fuck for nogen. Ja, hun er dårlig. Ja. Der kan være så mange andre bedre. Jeg ved bare, hvor hurtigere end dig. Hey. Og jeg har en kæmpe stor tom maskingevær, og du har en udover et ben, der kan skyde. Derfor halter hun. Ja, det var fandme sejt. Jeg kan ikke leve det op igen. Det er en fucking arm af mig. Man sidder ikke specielt godt. Aldrig kommet skud. Sørme. Skud, det er egentlig ikke et vandord, det er bare flames. Afsted. Jeg tror, det er død. Det kan ikke være ham her. Så døde jeg også. Jeg er Rambo! Ej, jeg er ikke Rambo. Nej. Ja. Indiana Jones. Ja. Alle sammen kalder ham Dr. Jones. Det er fordi, det er sådan rigtig sådan, han skriver. Der kommer en ind. Ja, og der kommer en ind. Det er virkelig. Vil du have en ny? Jeg kan ikke tage en anden. Fordi at jeg vil hellere... Den hopper, det skal... Nå. Jeg nåede den ikke. Jeg nåede ikke mit fly. Shit, han er kraftig skud. Nej! Det er dig! Brug dit special! Det er en drink for helvede. Åh. Hvorfor blev det? Afsted! Nå, du er død. Pis. Fuck, nu begynder jeg at blive mega ringe. Nå, mand. Jeg ved godt, du kigger over på refills. Yay, afsted. Jeg kommer, du! Sådan der. Nej! Fuck dig! Nej. Han er død. Yes. Jeg går lige, du har ham for Matrix. No! Fuck! Jeg kan ikke komme op! Lidt hoved. Hvordan kom du op? Jeg sprang bare derfra. Nej, ikke derfra. Derfra. Ja, derfra over på den sti! Sådan der. Jeg nåede mit fly! Fuck, du er død. Det gør du også. Og der lyder shit, man. Hvorfor fanden? Du skal ikke derned den forkerte vej. Ja. Bare gå op og dræb om der helvede der. Du må dræbe alle sammen. Nej, fri dig nu!
Det kan du ikke. Gå. Og så må det ikke være det der stykke. Det kan jeg ikke komme op i. Sådan. Kom på mig. Jeg blev mega skuffet over de der Pokémon. De er bare mega svære at bruge. Det er bare det. Men kommer du? Kom. Nej! Jeg troede, jeg var med! Ja, lille finger klør. Lille klør. Og bare så ved, at det er med optaget måske. Blev på spillet nu faktisk. Jeg har ikke billede på det. Nej, jeg er ikke på. Hvad er galt i det? 3, 2, 1, go! Nej. Ja. Ej, jeg vil fremad! Nej, Du hedder ikke Peter. Jeg er ikke din kæreste. Det er også så ulækkert, Frederik. Ja, det vil det. Kom nu videre, han er død. Jeg vil gerne. Og det er jeg også. Så du Men man skal sgu da være sikker. Min forpuller og valg. Yeah. Nej, hvorfor? Fordi du kan. Fuck, du skal bare bruge den. Hvorfor? Du skal lære det. Yeah. No. No! Yeah. Hvor det er en bus. Det er en bus. It's a bus. Det var sgu da nemt. Nå. Du må ikke bande. Så det ikke bander, hvor det bare bliver flagget, ikke også? Nå, lad os se det. Det gør det herovre. Ikke en skid! Bortset fra lige at stoppe optagelsen. Nej. Nej. 3, 2, 1, go! Nej! Ned på mig! Gå til dig mig! Du vidste godt, at når de der hunde der æder, så bliver de mega aggressive store. Sådan der. Oh no, du er sådan en lille sjæl nu. En valg for puler. Jo, ja. Du er en valg for puler. Sejt. Kæft, så hun er stum. Sådan der. Yeah. Det er spawned. Ja. Der er lige døde. Jeg mente, der stod James på dens navn. James Burger. Yeah. Fordi alle de her folk her, de har deres navne. De har ordet Broviser. Hey, det mødte dem. For satan, så. Hvordan kunne det gøre det lige? Fordi Ved du lige der? sådan der. Jeg tvivler. Jeg kan ikke falde op i teksten. Fuck, jeg går nok. Nå. Nu skal jeg lige have min tvilling. Åh, jeg bare har fået den her. Tænk, hvad fuck gang i. Hvad er det for noget? Afsted! Gå ned. Pølse mig! Miley Cyrus. Du er lige til at sige Miley Cyrus. Ikke spis! Nej! Jeg lever det.
Ja, og vidste du ikke det? Den er til. Lad os lige gå der. Ja, lad os lige dræbe den. Nej, vi skal derned. Vi skal derned. Fortæl det, vi skal derned. Det er forkert i dernede. Jeg er Blaze. Ej, jeg er ikke Blaze. Det er jeg forstået smadrer jeg også. Nej! Fucking ned af hunden mig. Jeg kommer ned på fedt. Fuck, jeg ringer. Fuck, jeg havde hunden. Eller jeg havde ikke hunden i virkeligheden. Sorry guys, men jeg havde hunden. Til den kommer. Jeg aner ikke, hvad jeg laver. Nej, du tager! Okay, kom nu. Fordi hvis du bliver fanget ned med stol. Oj, du kan godt. Og så... Hey, hvad sker der så for en lille finger? Nej, du smiler. Hvorfor fanden byder du en lille finger? Jeg tager den. Hold i. Fuck the police! Hjælper den der? Nej. Jeg skal... Ej, vi kan ikke det. Det. Åh, det var min bullet! For helvede. Der er kaos! Yay, du er hende. Jeg lige hvad, jeg kan ikke se noget. Hvorfor? Hvorfor spiller du hvad? Det går ned. Det går lige ned, du død. Nej. Det er derfor, I skal se de her pause. Wow! The fuck? The stone! The stone! Nej. Det er lige med så. Ej. Du mangler din boomerang, den lå derovre. Så lægger den boomerang. Skal jeg tage den? Det gik vist fandme godt. Missionen kunne ikke gå bedre, hva'? Hvorfor fanden har du brugt din budget? Yes, selvfølgelig! Afsted! Er det mig, der gør det der? Ja, det er du bor, nemlig fuck, jeg er ikke sådan. Jeg ved ikke, hvad jeg laver. Hallo. Jeg tror ikke, jeg tager. Du er klar over, hvor irriterende det er? Hvad er det? Det er meget sort. Er det en 9'er? Fuck. Er det en 10'er? Jamen hvis du sagde over. Kender jeg ikke forskel. Du er liv! Hvad tror jeg, du er? Der troede du også, at du var død. Op med! Du kan ikke slå mig ihjel. Fordi, nu kan du ikke. Kom nu i gang. Bevæg dig! Ja.
Du vil bare ikke have mig klare den. Nej, jeg bare ikke have, du skal lægge af til hende. Du vil bare ikke have, at jeg lever. Du er en lille valg for buler. Nej, jeg er. Det er sådan, der er en sportssteder også. En lille valg for buler. Det er valg for poler. En for buler og valg. Nej! Du er James Bond. Fuck dig. Okay, du er James Bond. Nej! Jeg vil ikke dø! Du vil sagtens skyde. Så lever du dem. Det var slet ikke, at det er dig. Nå, du er sent. Ej, jeg så lige den måde, han døde på. Sådan der. Jeg kan se det. Lad os blive her. Ej, skade du det? Og jeg døde. Nå, gør du op? Nej, du kan ramme dig. Gå der nu, Katrine. Jeg skal gå lige der nu. Fuck, jeg skal døde. Yeah! Afsted! Kom nu! Hvorfor taler du ikke? Hvad? Ja. Jeg skal jo tale i en video. Jeg skal bruge til det der med Optag. sociale. Socialhed. Så er jeg ren om at leve. Er du ikke død? Hvor er jeg så? Skal du sige mig det? No! Dø! Ej, så den måde han døde på. Du skriver som lige bror. Er jeg død? Jeg tror, jeg smadrede hans krus. Kom op. Det er aldrig færdig med den ben. Nej, det gør du ikke. Men kommer du? Katrine, kom. Det var Du bliver nødt til at ofre dig for holdet. Jeg synes, jeg Ja, nu er vi færdige. Og farvel YouTube. Adios. Amigos.